Hej, vi er Tina og Dorte fra Dansk Mindfulness Akademi. Vi starter Mindfulness-konsulentuddannelsen op her den 19. september, og den slutter den 28. maj. Vi arbejder på akademiet med at nedsætte den her overlevelseskultur, som vi opdager er både i de mennesker, som kommer og tager uddannelse hos os, men også dem, som kommer på retreats eller på kursus eller ude på virksomheder. Hvis du tager uddannelsen som mindfulness-konsulent, så bliver du nemlig klædt på til at kan hjælpe både dig selv allerførst og andre. En del af uddannelsen er nemlig det her med at kunne facilitere mindfulness ude på en virksomhed, hvis det er der, du er ansat. Det er også det her med, hvis du har din egen virksomhed og kan bruge den. Jeg er selv psykoterapeut og har jo igennem mange år brugt mindfulness som en del af min hverdag. Nogle af de nye ingredienser, vi har med på uddannelsen til netop at takle det her overlevelseskultur, det er compassion-træning. Og så har vi hjerte-hjerne-coherence, og vi har meditation i naturen. Præcis. Så er det her noget, du kunne være interesseret i, så tag endelig kontakt til os for en uforpligtende samtale. Ring gerne, eller se mere på vores hjemmeside. Vi er så klar. Vi er klar. Ha' en rigtig dejlig dag derude. Dejlig dag. Hej. Hej.